Det er fedt. Det bliver rigtig godt. Super fedt. Fedt, altså teknisk er det bare. Virkelig. Hej. Halløj, Mik. Hey. Skal I have kaffe med, inden vi starter optagelser, eller? Jamen altså, nej. Hvis du kan stramme dig an og finde en cola, vil det være rigtig fint. Det skal jeg. Hvad har du der? Hvad har jeg der? 3D? Det er sgu 3D. Det er sgu 3D, du. 3D-briller? Ja. Jeg købte en pis billig, så sælger jeg dem et par kroner under markedspris. Du. Man kommer til at tjene kassen på det der. Hvor mange har du købt? Det skal ikke, hvor mange jeg har købt. Jeg har købt for 800.000. Altså 3D-briller, du har købt for 800.000, men altså er det til Jensen og Jensen, eller hvad? Den er ikke i 3D. Jo. Nej. Jensen og Jensen er i 3D. Der er jo ikke nogen, der er med i noget, der er 2D i dag. Altså jeg har lavet 2D. Ja, du har. Nicolas, du har. Det er jo også, fordi du ikke er et navn. Ja. Nej, men det er jo ikke for... Jeg siger bare, at jeg er nok lidt større end dig, så altså, jeg laver det i hvert fald ikke 2D. Okay, ja. Prøv lige at tage brillerne på. Jamen, det er det, jeg mener. Så er det som om, man... Det er 3D. Som om man selv er der jo. Det er tæt på, ikke? Ja. Det er også kun tæt på, ikke? Prøv lige at give mig den. Sådan, så bum. Hvad laver du? Det er 2D. Det er 2D. Ja. Og okay. Hvad så? Hvad så? Fuck. Det er jo fuldstændig som om, at man bliver slået i hovedet, mand. Det er tæt på. Hvad? Ja, det er sindssygt, det er vildt. Se Jensen og Jensen, en actionkomedie med Nicolas Bro og Mick Øgendahl i 3D. Undskyld, 2D. Det er også meget federe. Jensen og Jensen i biografen i august. Bror, I kan godt glæde dig ud. 2D, mand. Det er det vildeste.